Yes. Hej. Vi spiller sammen med Master Gary. What's up, Brass? What's up, Brass? Og det her er den første video på denne fine YouTube-kanal. Den er dejlig. Det vil godt lide. Ja, jeg uploader bare på min danske kanal, så på grund af det gør jeg også meget. Så Det gør du altid. ja, jeg gør det faktisk. Master Gary, link i beskrivelsen. Tak. Og The Keys Gameplay. On YouTube står det så. Oliver, jeg havde ikke The Keys Gameplay på min nye. Nej. Det gør jeg. Gary Gaming. Okay, Gary Gaming. Har vi at sætte et link for. Det er Gary Gaming. Hvorfor er der et kæmpe arrow-skilt her? Nej. Det er 3. For mig er det 3. Okay, det bugger en lille smule, men lev med det. Jeg køber en våben! Du tager det ikke, det er mit. Hvordan får jeg penge? Og vi spiller Garry's Mod, bare lige for at sige det, hvis ikke I havde lagt mærke til det. Du skal have et job. Hvordan får det? Okay. Det er det første, du gør, ikke? Du trykker 4. F4? Ja. Så er der sådan en lille fin menu op, ikke? Ja. Så trykker du på jobs. Lækker en eller anden grund her. Wow. Jeg har en kniv. Altså, jeg har 100.000 kroner, så jeg kan bare købe dig et gratis våben, hvis du vil have det. Jeg skal lære 3 ned. Ja. Den er han på nu, ikke også? Ja, den er han på. Ja, så trykker du på job, hvad du vil have. Civil protection, citizen, gangster, mob boss, gun dealer, medic, mayor, hobo, thief, master thief, SWAT commander, ninja, terrorist, hitman, bagger. Hvad? Du trykker på, hvordan du vil. Jamen, jeg kan ikke vælge noget. Hvad? Du er inde på jobs, ikke? Nu er jeg. Ja. Men jeg kan ikke vælge noget, der er bare sådan en fin tekst, fin ting, hvor jeg kan skrive et eller andet lort. Okay. Så den er min ny. Nå, det er fordi det er oppe i toppen der. Det var fordi inde i den første, der var der en af de der nede i bunden. Men nå, okay, inde i toppen. Nu er jeg inde under det, og nu kan jeg se, jeg vil være... Ja. Du kan rulle ned, så... Nej, faktisk heller være gun dealer. Hobo. Det er, hvad nu hedder, hjemløs. Jeg vil være medic. Sådan er medic. Nu kan du heale dig selv, og der er andre. Hvordan healer jeg mig selv? Du tager den, der hedder medic kit, altså på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ikke? Jeg bruger bare scrollhjulet. Medic. Ja. Den hedder medic kit. Altså det er hans job, medic er, ikke? Det er at heal folk for penge. Og sådan tjener man penge som medic. Og jeg tjener penge for selv våben. Fuck, jeg har meget. Det er faktisk en rigtig fed måde at få mig penge på. Hvad for en? Jeg har en rigtig smart penge på. Der er ikke nogen inde på den her server, så kan jeg bare tjene penge. Hvordan? Moneyprinter. Hvordan får man moneyprinter? Du køber dem. Hvorfor gør man det her? I actions. Nej, inde i shop, undskyld. Ja, hvor shoppen? Shoppen. Inde i F4, så er der det der actions, jobs og updates. Ja, shop, ja. Så bare shop, og så skal du købe moneyprinter der. Jeg vil købe den der. Haha! Jeg smager de moneyprinter. Nej, hvordan kommer man ud af det her lort igen? Nej, ikke escape. Måske det der hedder kryds. Er det en moneyprinter? Hvordan giver den mig penge? Den giver dig bare penge. Du kan se, at der står moneyprinter, og så nogle penge på, ikke? Så trykker du bare E på den, og så får du pengene. Fuck! Og den kan godt stoppe med at virke. Hvordan? Det gør den bare på et tidspunkt. Så stopper den med at virke, og så giver den ikke flere penge. Men hvordan tager jeg mine penge? Du trykker bare E på den. E. Så har du penge. Jeg køber lige nogle våben. Jeg spammer E. Jeg skulle næsten lave en makro til E. Bare sådan. Ej, vil lige sådan noget sejt?
Et våben! Det skal bare lige lade. Jeg skal bare lige gøre noget. Nej, du fucker af. Det er mit våben. Og ved du, hvis du tager den, så snakker jeg dig. Jeg spiser. Hvad for en var det, man healede med? Medicitten. Jeg har et dejligt våben der. Og kniv. Det var ikke mig. Danse, danse. Jeg har faktisk lige uploadet en ny video. Hvad er det med? Jeg udfylder til en quiz. Den hedder The Ultimate Gamer Quiz. Hvad går du ud på? Det går ud på, at du udfylder sådan nogle, udfylder sådan nogle bokser. Ja. Du ved, hvad jeg mener. Ja. En quiz. Og så giver den dig en score til sidst. Så skal man så svare på nogle forskellige spørgsmål. Men er der egentlig sådan nogle, kan man få hus nogle steder? Ja, for eksempel her, ikke? Øj, det har jeg ikke set før. Jeg har fandme ikke set det her. Hvordan kan jeg ikke se det? Jeg har ikke set det her. Ja, det der kan du ikke bare lige så godt give op. Kan ikke det? Men det kan man bare ikke. Nej. Nej! Den stiger op. I'm stuck! Skal jeg købe det her hus? Hvor blev min moneyprinter af? Den er lige her. Nej, det der. Hvorfor blev den Jeg har et våben. Det der er faktisk mega bra. Okay, jeg vil finde mig en straw. Wow, det bugger. Okay, undskyld, det bugger en lille smule, og jeg aner ikke, hvor min moneyprinter er henne. Den er. Jeg skal nok finde den. Det er fordi, jeg kan ikke se en skid på grund af, når jeg kigger ned i gulvet, så bugger det fuldstændig ud. Okay, nu kan jeg se det. Okay, ja. Ved du, du kan egentlig bare lægge din moneyprinter afsted, og så kan du udforske det, hvis du vil. Du behøver ikke gå med den ved det eneste, men der er på serveren. Okay, skal jeg guide dig imellem huse? Okay. Skal vi gå her først? Ja. Må lige leve med jorden, den bugger lidt, men det er sgu det. Bam! Okay, det her, det er et hotel, ikke? Ja, og hotellet bugger fuldstændig ud for mig. Alle væggene er gennemsigtige, og hvis jeg kigger sådan den vej, så bugger det fuldstændig ud. Så det gider jeg ikke bo i. Okay. Bare sig til, hvis der er et sted, du vil bo. Altså sådan et eller andet specielt spil, eller add-on, eller et eller andet, man skal bruge for at kunne sådan, få dem til at være med at bugge. Nope, det tror jeg ikke. Ups. Gider du lade være? Yeah, her er der noget, der ikke bugger. Vil du bo her? Nej, det gider jeg ikke være, eller sådan noget, for der bugger det også. Jeg laver en butik. Herinde. Der er nogen, der bor her. Hvad sagde der, et bor her? Oliver, der er nogen, der bor her. Der kan ikke være nogen, der bor her. Hvorfor kan det ikke det? Fordi vi er de eneste på serveren. Sådan der. Oliver? Ja, du kan ikke komme den. Ja, du kan faktisk komme derned. Jeg kan lige se, hvor fører den hen? Den fører der, og så går den den vej, og så stopper den derovre. Hvordan skal man komme derned? Der er en lille fin vej et sted. Den må du finde. Har det fedeste hus ever lige nu. Hvor er du? Jeg er lige herovre. Du må ikke komme ind ad døren. Jeg har låst den. Nej, jeg har ikke. Okay. Okay, alt bugger også herinde. Ej, det her det bliver bare den mest game-mod video ever. Alt, altså næsten alt inde på den her server bugger bare fuldstændig ud for mig. Det er fuldstændig sindssygt. Du skal næsten se videoen, når før jeg uploader den eller noget. Det er fuldstændig fail. Så prøv lige at se den her jord. Prøv lige at se den. Look at this. Og det der meget fine arrow-skilt lige her. Det er så pænt. Eller ikke? Og nu står der Rora. Arrow. Nej, det står omvendt. Nå. Rora. Altså, det står ikke omvendt. Du skal bare gå på den anden side. Ja, men nu står der arrow, og nu står der Rora. Lol. Du må ikke komme ind. Okay, du må gerne komme ind. Skal vi ikke spille noget sandbox? Jeg kan ikke komme ind! Okay. Haha, det bliver låst. Men først vil jeg lige gøre noget sjovt. Jeg vil først lige gøre noget sjovt.
Hey! Han dræbte mig! Hvor er du? Vil du ikke spawn igen? Jo. Okay. Hey. Ved du? Hey, kom herover. Ved du? Prøv at se her. Du kan godt se den lille moneyprinter, ikke? Nej! Nå, finder du en sandbox-server? Ja. Jeg skal måske lige censurere, når jeg trykker shift-tab. Jeg kommer lige med det igen. Bam! Men jeg skal måske lige censurere, når jeg trykker shift-tab. Det er bare sådan en lille idé. Lovligt. Okay, jeg har fundet... Jeg vil ikke have, at folk de ser alle mine Steam-venner og Steam-navn og alt muligt. Okay. Det er lyst til. Men jeg har fundet en, fordi at jeg kender en dark RP-server. Jeg kender en god RP-server og en sandbox-server. Okay. Så bare join mig. Det er sådan, at det bugger for mig. Også inde på alle mulige andre server, der bugger det også. Nå det. Det bugger ikke med de normale maps, jeg sådan bare selv henter, eller ikke henter, jeg selv har. Ja. For eksempel alle Team Fortress 2 med mapsene, eller... Jeg skal snart have installeret det der Minecraft add-on. Minecraft er der. Ja. Ja. Så jeg får Minecraft-verdener og blokke og tools Nå, og ja. og sådan noget. Og personerne. Du skal ikke være sikker på, at du får... altså kisten, du går ind i og sådan noget. Nå nej, det ved jeg godt. Men bare kisterne, hvor man så kan tage låget op og så lægge nogle diamant-tools nede i den sådan. Ja. Det er egentlig meget smart til at lave animationsvideoer på. Agtige animations. Sådan, altså... Måske lidt svært, men... Ja, det er sgu lidt svært at lave sådan nogle videoer. Sandbox, ja, det kan vi godt lide. Kan vi flyve? Ja, det kan vi flyve. Er du inde? Ja, jeg er inde. Ha! Du er inde før mig. Hvor mange er der inde i? Der er 4 inde. Godt nok. Så håber vi bare ikke nogen af de der fags og noobs, som der vælter ens ting og smadrer ens ting med det samme. Jeg har fået en ny go-kart. Det er ikke en ny go-kart, jeg har fået. Der er en ny go-kart inde. Hvad er det der? Jeg har fået en Arrow go-kart. What? Og den bugger fuldstændig. Okay, det gider jeg ikke bruge. Ja, der kommer en reklame for Dead Space 3. Jeg skal lige vise YouTube, jeg skal lige vise jer den sjoveste go-kart ever. Men seriøst, den er så griner. Først så skal vi bruge et badekar. Er du sikker på, at det ikke er en Jeep? Whatever. Den sjoveste bil ever. Så vi skal lige finde et badekar. Hvis det er den, jeg tror, det er, så er det en Jeep. Altså, det er ikke et add-on, vel? Er det ikke, sagde du? Er det et add-on? Nej, det er det ikke. Så er det en Jeep. Whatever, det ligner et badekar. Nej. Badekar! Det ligner en... Okay, hvor er du? Jeg er her. Du der. Ja, hvad fuck, du flyver højt op? Er det dig? Nej, jeg flyver ikke. Hvor er du hen? Nå, der! Ja, det der, det er en Jeep. Den hedder endda Jeep. Ja, den hedder Jeep, og så den anden, den hedder Airboard. Og så er der den her, der hedder Sabi, som der er stort af. Så skal jeg lige finde rigtigt. Hey, du skal se noget sygt, jeg har lavet med. Hvad for en ting er det nu, man binder ting sammen med? Altså... Wheels. Nå, men hvad hedder toolet? Wheels. Du ser den sygeste fly, jeg har lavet. Nej. Duplicator is restricted. Your rank? Fuck that shit. Jeg er nødt til at lave noget på ny. Okay. Nå, jeg begynder op til igen. Og så er vi tilbage. Har du stoppet optagelsen da? Ja, på grund af, at jeg skippede lige låtningen. Okay, Oliver, det her, ikke også? Jeg har glemt noget. Hey, skal jeg lave en bil, hvor vi begge to kan køre i? Hvordan gør man det? Det skal jeg nok lave. Okay, Oliver, det her, ikke også? Det her det er den fucking sværeste bil at køre i. For fuck, har du badekar? Det er det, jeg prøvede at teste den, fordi jeg var hos min far og far for tidligere i dag. Og så sad jeg med min bærbar og spillede lidt Garry's Mod. Og det var så fucking griner, at jeg lavede den her bil der. Ja. Det eneste, der så ellers lavede på bilen, det var sådan nogle raketter. Ja, okay.
Nej, bil, kom tilbage! Kom tilbage! Kom tilbage! Nej! Wow! Den fuckede slet ikke en lille smule op. Ja, Tobias, vil du prøve noget sjovt? Jeg skal bare lige have mit bil sådan ned på jorden. Ups. Stil dig nu op! Det er så fucking svært at få den til at stå. Ja. Fordi den bare gynger rundt. Ja. Ja! Jeg fik den til at stå. Wow, allerede nu er jeg ved at vælte. Nej! Ej! Hey! Den var så svær at få til at stå! Kom her. Hvad kan du lave, mand? Ikke noget. Min badekar røg ned. Yes. Åh. Wow, lag. Serverlag. X-Bike. Nej, Tobias, vent lige. Sæt dig lige der sted. Sæt dig i det! Hey! Sæt dig i det! Sæt dig i det! Okay, nej, okay, jeg sætter mig i det. Yeah! Og der, ikke? Og så kan jeg bare lige sådan der. Hey, hvad laver du? Nej. Så kører vi! Okay. Jeg er lidt bange for det her. Okay, Oliver, skal vi ikke bare køre i stedet for at spasse det fuldstændig ud? Okay. Okay, er du klar? Så kører vi! Fuck. Ja, jeg kan ikke se en skid. Så, nej. Ja. Nej! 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 Der er din bil der. Hvad kan man Hvad fuck laver den? Det er breakdance. Kan du ikke se det? Oliver, den sjoveste ting, ikke også? Som man kan lave, ikke også? Det er sådan en... Skal vi finde den? Prøv noget Eller en af de sjoveste ting. Raketter, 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 raketter. Det lyder allerede vildt. Energy. Du gider man kunne søge på tingene her. Ja. Det er fandme mange stole her. Det er sgu rigtigt. Energy. I need you. Oh. I need you to make my car. Oh. Okay, Tobias. Ja. Vil du prøve noget rigtig sjovt? Jeg tror ikke, jeg skal bare have det der fucking kat. Noget, som der er en lille smule underligt. Hvad er det? Det er en raket. Se. Hvor helvede er den lorteraket? Altså, er på en på første, så du ved. Altså, de der raketmotor der. Jeg fandt den. Tror jeg. Jo, jeg fandt den. Jo, vi kan ikke skade hinanden. Hvad? Mm. Det, jeg skal huske at sætte en knap. Ikke fordi det her er den mest bukkede badekar nogensinde. What the fuck? Det er breakdance. Aha. Okay, Oliver. Det er måske lidt stor kat. Den er lidt tung, synes jeg. Altså, den fik min bil til at falde pænt meget sammen. Sådan. Det skulle nok. Tobias, jeg kommer efter dig. Mit badekar. Jeg synes ikke, de sidder så stabilt igen. Okay, jeg prøver måske med nogle lidt andre. Det er heller ikke dem, jeg brugte hos min farmor og farfar. Oh, wow, okay. Okay. Bil, kom her. I need to use you. What the? Fuck dem, du er egentlig meget tung af alle de der raketter. Jeg sender 2 måneder.
To angreb! Oj, både der kommer to mod dig! Ej, to! Det var... Hvad fanden var... Det var der raket, jeg brugte. Ups. Det er meningen. Tobias, der kommer to mod dig! Okay, Oliver, lad lige være tilbage her! Jeg prøver på at bygge noget her, tror jeg. Det tror jeg. Wow. Jeg tror fuck fuldstændig op. Breakdancing! Oliver, jeg har glemt at sætte timer i gang. Åh, fuck, det der ser sgu en lille smule dumt ud. Nå, den vil ikke lade mig sætte flere raketter. Fuck det. Det er da så utroligt sjovt. Okay, Oliver. What the fuck? Jeg kommer Nej, kom der to! Kør! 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 Fuck, jeg kører på hovedet. Jeg skal nok. Sidst! Sådan der. Jeg venter dig. Jeg vil lave mig ret i plads. Det er klart. Det er klart. Jeg glemte bare at sætte en timer i gang. Oliver? Det er nat, du laver. Jeg kører helt ekstremt hurtigt. Okay. Og så er det så her, man skal lave den her, hvor man tager en... den er lige... Der. Vi skal først lige have et badekar. What? Nej, vi tager noget lidt andet badekar. Et badekar. Vi tager ind. Skal vi se, om vi kan finde den. Den var her. Spawnede den over den? Au! Jeg kan ikke spawne sådan nogle store ting. Det vil være en bro. Slet ikke en lille smule underligt, det her. Alting, hvad du laver, er underligt. Folk behøver ikke vide om, hvor retarderet du er. Hej. Jeg sagde det. I doesn't say anything about my mom. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid sætter den fast 2 gange. Det er bare sådan en vane, jeg har fået. Ja. Oh yeah! Okay, Oliver. The club. Fuck og så har jeg selvfølgelig glemt at tage den fra herop. Ja, hvor er du? Okay. Jeg er ved en kæmpe flyvende bro. Hey! Nej! Jeg væltede! Skal den op? Jeg prøver der. Jeg kan ikke få den op. Hej Tobias. Hvad så? Kom her. Kan du lide min bil? Hvor har du fået den fra? Jeg har lavet den. Hvordan har du det? Jeg har bare lavet. Jeg er pro. Det er bare ikke. Jeg er spændt med første. Jeg er næsten lige startet på Gmod. Ja. Det var ikke pro. Okay, hvorfor... Hvad fuck lav? Hvad sagde man skal med bilen?
Hvad sker der? Nej, ud af min bil! Okay, jeg skal da gå ud. Jeg går ud. Vent, Oliver. Oliver, prøv at kigge på min bil. Fuck, det ser griner ud. Pis, han mistede internettet. Fuck. Hans internet er ekstremt dårligt. Det må jeg lige finde jer i. Fuck! Lag! Ultra lag! Okay. Stop lag. Hej. Stop lag! Jeg lagger af helvede til. Kender du det, når man bare får sådan en kæmpe lagspike, og det bare ikke gider at stoppe? Ja, det lagger pisse meget. Men nu gør det ikke mere for mig. Jo, det gør stadig. Det er den der flyvende bro. Hvad er det? Sker der med den der flyvende bro? Jeg tror ikke, det er den. Tobias. Okay, jeg skal lige have den til at stå stille, den her bil. For det lagger utroligt. Er du sikker? Ja. Det lagger kun en lille smule for mig. Der er en lille med om det. Nej, det lagger stadig. Nej, nu lagger det ikke mere. Nej, nu lægger det ikke mere. Det her det er så utroligt underligt. Yep, det er det. Prøv at se min bil. Ja. Hvordan gør man det her? Hvordan skal man gøre det? Hvad skal du gøre? Jamen sådan der. Nå, men jeg kan ikke bare få den i. Au! Og den her, jeg kan få i. Jeg blev slået af en bro. Au! Gider du gå væk, bro? Eller, det gjorde ikke engang ondt på mig, men den ramte mig stadig. Ved du, hvad jeg laver nu? Nej. Jeg laver en fucking tank. Kommer jeg efter dig? Efter dig. Wow. Sådan. Nu Nu faldt min bro ned, Oliver. Okay. Det gjorde den. Hold. Så kan jeg få nogle hjul med. Dem her. Boom. Det er slet ikke mega fuck, man overhovedet ikke kan høre min motor. Men den kører bare ekstremt hurtigt. Ja. Eller man kan selvfølgelig godt høre min motor, fordi den bare er tændt, men... Og min go-kart, min jeep danser boogie boogie boogie, og der var en ende af en verden. What? Min go-kart, eller min jeep, hvorfor kalder jeg den hele tiden go-kart? Danser boogie. Hehe. Wow. Hvad fuck sker der for det her? Det ved jeg sgu ikke. Men en ting jeg ved, jeg vil lave en tank nu. Nej! Wow. Hey, hvorfor kører du i et arrow-skilt? Det må du ikke. Må han ikke køre et andet skilt? Hvorfor? Fordi jeg bestemmer det. Okay. No. That's limit. Wow. Okay, hvordan kunne det da lade sig gøre? Oliver, jeg bygger en go-kart, hvor vi begge to kan være i. Okay. Men jeg laver en tank, hvor vi begge to kan være i. Nå, det gør jeg bare ikke in your face. Wow. Sådan med en hurtig tank, man. Wow. Det her, det bliver altså verdens sjoveste ting. Jeg tjekker lige, det vender rigtigt. Jeg plejer altid at vende sædet forkert. Okay, det vender rigtigt. Fint nok. Det er sådan lidt underligt. Jeg plejer altid at vende mit sæde forkert. Jeg plejer altid at vende det med ryglænet sådan nederst. Det er mega fail. Jeg skal bare lige vende mig til sådan at vende det rigtigt.
skide godt. Hvad det skal jeg? Oliver. Prøv at se på mit... Hvor kommer hos mig. Hvor er du? Over ved sådan en go-kart, og jeg prøver at sætte et sæde fast på toppen af den. Det er skønt. Jeg kommer lidt væk. Jeg kan se, om man kan bare køre rundt. Nej, sker der. Så er det ikke spræk. Flere. Jeg kan da faktisk lave mere end 4 sæder. Det er fantastisk. Jeg har ikke brug for mere end 4 sæder. Okay, Oliver, jeg har en go-kart, hvor vi begge to kan sidde i. En go-kart? Jeep. The fuck ever. Jeg er røvlig glad. Og den er ikke specielt ustabil at køre i. Jeg kommer nu. Altså, Oliver, jeg burde ikke være så svær at finde. Jeg er en sindssyg person, der kører rundt i en Jeep med jetmotor på. Det er du. Jeg fandt dig. Bare lige vinde om. Og ved du, hvad jeg er? Hvor er du? Lige her. Og det er du. Jeg kommer efter dig! Oliver, prøv at se mig. Det er mig, mand. Wow! Altså op. Oliver, nej, du skal op i min. Jeg flyver! Oliver, prøv at se mig. Oliver, jeg kan bare også flyve. Ja, det kan du. Det kan jeg bare også. Skal jeg vise dig, hvordan? Okay. Gør sådan her. Og så holder jeg en, og så gør jeg sådan her. Oliver, skal jeg vise dig, hvordan jeg flyver? Ja. Er du klar? Ja, jeg kan se dig. Nej! Hey! Hvad skete der der? Nej, hey! Du der. What? Lige. Wow. Nej. Wow. Der. Gid! Hold nu op med det lorte bil. Jeg tror, det er sædet eller sådan noget. Episk fail. Wow. Wow! Wow! Min tank! Hvad sker der med min tank? For helvede! Okay, nu gør jeg det på den her måde. Jeg tager fat i det her, ikke også? Jeg tager fat i sædet. Gør jeg sådan her. Tager det ned. På jorden. Hej med dig! Hey, jeg prøver lige for det her. Oliver, søs, prøv lige at lade være. Prøv lige for det her. Prøv lige at lade være, så skal det blive fedt. Sådan. Du, gå væk, din ged. Oliver, Jeg skal nok smadre ham væk. er du klar? Jeg smadrer ham væk! Oliver, er du klar? Løb! Wow. Jeg kommer efter dig. Optog du? Jeg flyver. Oliver, optager du lige nu? Ja. Okay, godt. Ah, Jeg vil virkelig gerne se det der. I believe I can fly. Oliver! Jeg kan bare køre helt ekstremt hurtigt. Ah. Fuck yeah. That's how we do it. And vi lander. Vi lander. Jeg kommer der. Oliver, jeg kommer lige over til dig. Op til. Over til dig. Oliver! Vent, jeg kommer! Og det er du. Op. Jeg flyver. Hey, Oliver, må jeg sætte et kamera på din... Eller nej, jeg vil ikke sætte et kamera på din, jeg vil sætte et kamera på min. Ah, shit. Sådan. Oliver, prøv at se. Ah, shit. Vent. Jeg flyver. I can fly. Oliver, jeg behøver ikke være inde i min bil for at kunne styre den. Jeg kan styre den med jetmotoren. I believe I can fly. Woohoo! Jeg lander. Shit. Woohoo! Fuck yeah. That's how we do it in PewDiePie. Die, bitches. Yeah, wow. Fuck yeah. Jeg skal lige også sætte et kamera på min bil. Ja.
jeg faktisk også gøre. På min bil? Vil du også sætte et kamera på min bil? Nej, på min bil. Jeg skal lige finde kamera. Ah, shit. Jeg smadrede min tank. Jeg smadrede. Væk. Okay, Oliver, hvor skal jeg have kameraet? Jeg ved ikke. Hvor synes du, jeg skal have det? I don't know. You don't know that I don't know that my mom don't know. Hvorfor kan jeg ikke? Respect it. Oliver, you don't know that I don't know that your mom don't know. Det er en lorte fucking server, det her. Væk, men. Den lægger jeg pisse til. Ja, vi skal finde ned ved anden server. Vi kan heller ikke duplicate. Jeg er oppe på din bil. Nå, Oliver, jeg ligger med bygningen her. Ja. Så vi skal ikke spille... Okay, jeg skal altså lige have sat det her kamera ordentligt. Men vi kan heller ikke gemme ting på den her. Hey! Ups. Jeg prøver lige at sætte et kamera her. Hvorfor? Jeg ved ikke, hvor jeg skal sætte det her lort. Vi kan også bare gå ud, serveren. Kan jeg være? Hvorfor? Hvad er du mod med serveren? Hvad? Hvad er du mod serveren? Jamen, jeg kan duplicate. Og det pisser mig virkelig af. Fordi de har blokeret det. Ja. Wow. Blokeret det pisser mig fuldstændig af, mand. Jeg kan ikke... Nej, jeg kan... Det pisser mig af. Okay. Styr du lige med det der? Hvorfor? Det er bare... Jeg kan ikke sætte mit kamera fast. Nej, nu håber jeg, det sætter fast. Hvis ikke det er, så er det synd. Det skal lige få noget sjovt. Jeg kan lige bare lige stykke af fra mit kamera. Ja. Jeg skal prøve noget helt. Okay, nu sætter jeg det et andet sted. Et sted, hvor jeg faktisk skal sætte det fast. Ja. That's how we do it. En PewDiePie et eller andet. PewDiePie style. Vidste jeg godt. Det behøver du ikke sige, Oliver. Hvorfor? Jeg vidste det jo ligesom godt. Men hvorfor må jeg så ikke sige det? Jeg godt vidste det. Ja, nemlig. Man kan da ikke blive igennem andres ting. Nå, det er faktisk en god ting. Det er faktisk noget, der gør, så man kan spærre folk inde. Nå, det var det her, der var gode ved den her server. At man kan spærre folk ind. Yep, fordi man kan ikke flyve igennem andres ting. Og heller ikke gennem jorden. Nej. Ej, og så har jeg glemt at sætte en hotkey til det lort. Og nu har jeg glemt at sætte en hotkey til det fucking kamera. Lol. Jeg har lige sat klisteren standard ind. Skal den være der? Den skal være på B. Kan jeg så ikke sådan opdatere mit kamera eller et eller andet på sådan på en eller anden måde sådan lige? Opdatere? Ja, ligesom give det sådan det førstens lort. Hvad snakker du om? Så jeg slipper for at fjerne kameraet for at sætte et nyt. Når jeg skal have controlsene på det. Jamen, det sætter du bare. Ja, men jeg havde sat kameraet, og så glemte jeg at sætte controls, eller knap til det. Ja, og så skal du slette det, og så lave et nyt. Ja, men det var bare der, man ikke bare lige kunne få nogle raketterne. Der kan du bare lige lave sådan ting. Nej, det kan man ikke. Det kan man for mig. Ikke på Fosters, der kan man ikke bare lave dem om, og så er det der med det samme. Nej, men der kan man klikke på dem, og så laver den det om. Nå, ja, på den måde, ja. Nå, så ved jeg, hvad du mener, ja. Men det kan man ikke med kameraet, åbenbart. Nej. Det er lidt nederen. Og den her episode bliver nok ret lang, på grund af, at jeg har glemt at sætte en timer. Sådan, så skal der køres go-kart. Nu kigger jeg igennem kameraet. Hvad sagde den? Det er godt, at sætte den fast.
Ah. Woo! Er det så, jeg ikke kan hjemme det der? Fuck, det er så underligt ud, det der. That's how we do it in PewDiePie style. Jeg kigger slet ikke igennem et kamera lige nu. Det gør jeg ikke. Det er fucking sjovt at kigge igennem det der kamera. Ja. Jeg fløj, Oliver. I did it. I did it. Kør fast. Fuck, den accelererer godt, den her bil. Hvad satan sker der med min fodboldspil? Ah, hvad helvede! Slå igen! Ah! Fandme ikke gøre det, Hey! Vent, Oliver. Jeg behøver ikke engang gå ud af bilen for at rejse den op. Nej. Jeg kunne bare bruge raketterne. Det må jeg dejligt. Hvad var det, du slog mig med? Det var min barrel. Jeg tror ikke, du kunne lide barrels. Nej, det kan jeg heller ikke. Men det er en god forklædelse. Okay. Fordi der er ingen, der kan lide barrels, så går de væk fra den. Oliver, vil du ikke op i min bil? Nej, hvorfor? Det skal jeg bare vise dig, hvordan man kører race. Ah. For ved du, jeg har selv en barrel. Vil du ikke op i den, Oliver? Kom nu. Nope. Ja. Og hvis du prøver at køre ind i den, så fucker du Nej. Hey! Og du gjorde det alligevel. Du slog mig, selvom jeg ikke engang kørte ind i den. Ja. Okay, nu gider jeg ikke det kamera mere. Oliver, kom. Skal du ikke op? Det jeg skal, ikke? Jeg kan sidde på en fede røv og lave den der. Hey, jeg vil op på sædet. Fuck yeah, sådan. Jeg vil for helvede op på det sæde. Barrels. Barrels. Do you like barrels? Oliver, Hvad? vil du køre bilen? Nej. Jeg kan bare se mine ben, der hænger Det er ned fra... perfekt disguise, det der. Jeg kan bare se mine ben, der hænger ned fra toppen af mit vinkel her. Ja. Nå, Oliver. Nej, ses. Skal med ind. Barrel. Bam. Oliver, du kan ikke sige, at jeg er hurtigere end dig. Er du rundt mig? Okay, løb! Ja, det ses. Nej! Fuck af! Okay, barrel. Det er min barrel. Prøv at se, hvor hurtig jeg er, Oliver. Ja. Jeg kan se det. Lad os se, om det virker, det her shit. Det er perfekt disguise, det her. Det er barrel. Fuck yeah. That's how we do it. Woo! Jeg er bare barrel. Nitro! Nej. I'm a barrel. Det er en mega overpowered nitro, jeg har. Oliver, hvor er du? Jeg er lige her. Ah, der. I'm just a barrel. Wow. Hvad fuck er der laver? I'm just a barrel. Oliver, vil du ikke med op som barrel? Nej. Eller kan du ikke det? Sidder du på et sæde inde i den, eller hvad? Nej, jeg er kamera. Nå, okay, kamera. A bad guy. I'm a barrel. This. I'm a barrel. I'm just a barrel. I'm just a barrel. Jeg kan bare se mig selv. Jeg kan bare se min barrel. Barrel roll. Hvad så? Fuck, det ser fail ud, når man går ind i en bil. Når man går ind og ud af bilen. Man sætter sig ned, og så flyver man bare ind i den. Og når man går ud igen, så rører man ud, mens man sidder ned. Ja, det er Ui.
Jeg kan ikke se Det ser nice nok ud for en selv, når man sådan ser det sådan inden for sig selv, men det er sådan lidt, ellers er det lidt fail. Ja. Men der er nogle bugs i det her spil. Lag. Jeg kan se en meget sjov form for flyvemaskine. What? Kan du ikke se den? Hej med dig. Hælder du? Nej. Er det dig, der flyver den der flyvemaskine? Nej. Okay, men den er så utrolig Og den der. den er lidt andet. Men jeg vil stå op på den. Nej, jeg vil stå op på den. Nej, jeg kunne ikke stå op på den. Ja, jeg vil fange ham, og han kan ikke gøre noget ved det. Jo, han kan faktisk godt gøre noget ved det, hvis han er smart nok. Ja, det er bare ærgerligt. Fanger dig, hvis du ikke passer på. Okay, det ser fail ud, når man drejer også. Drejer sådan ret, og så læner man sig til siden. Ja. Og boogie. Nu fuckede min lyd. Så. Okay, det der var virkelig fucking fail. Bare sådan der, Oliver. Lige nu holder vi stille. Ikke mere. Og jeg har også en god brems. Ja. Det er bare at trykke på minus. Det der med mellemrum, ej, det gider vi sgu ikke. Vi bruger bare minus. Så bremser jeg helvede til. Jeg kørte ikke ind i den. Nej, væk med. Hey! Ja, det er det. Hvad vil du gøre? Min awesome moves. Din awesome mus. Nej, min awesome moves. Moves. Nå. Jeg synes, det er din awesome mus. Bare sådan, har du fået en ny mus? Har du godt da? Hvad du laver, mand? Jeg gør sådan her. Nå, jeg må se, det var dumt ud, mand. Hvorfor gør det det? Okay, jeg har fundet ud af, at når man bruger nitroen, eller raketterne der, så skal du ikke trykke på pil fra R, W. Fordi så fucker det bare fuldstændig op. Ja. Man skal først bruge almindelig motor, så derefter bruge nitro. Øj, men jeg skal flytte snart. Det er sjovt at tænke på. Fuck nederen. At du måske skal skifte skole. Det skal jeg. Ja, ikke måske, det skal du. Nemlig. Du bare fange folk. Ah. Jeg vil fange en eller anden. Fordi at der er kun... Jeg ved at det er faktisk en prøve. Fordi jeg ved godt, hvordan man kommer ud af en boks. En boks. Ja, af den her, som jeg laver. Så uden man kan flyve igennem den. Så jeg kan selvfølgelig godt. Hvordan? Det gider jeg ikke sige. Ja. Du skal ikke fange mig, Holder. Det skal du ikke. Nej. Okay, det du gør, ikke? Mm. Man tager et sæde, og så sætter du det på her. Så sætter man sig ind i det, og så går man ud af det igen. Så skruer du ud. Ja. Og Så bliver man teleportet sådan et sted hen, hvor man ligesom kan være. Og det er ikke altid. Men jeg kan faktisk godt blive proppet ind. Men man kan altid komme ud. Men det er en test. Jeg ved ikke, jeg har bare sådan en ven med at forbinde dem 2 gange. Ja. Jeg ved ikke, altså hjælper det overhovedet noget? Nej. Oliver! Det hjælper ikke, når nogen forbinder 2 gange. Ved du, når jeg gør det her, ikke? Stil op! Okay. Kør! Det var bare Stil dig lige op igen. Nej, den er for stor. Der er ikke nogen, der er stor nok. Sans. Oliver, så kører vi. Whip. Hvad du laver. Jeg har bare lige sluppet det midt i det hele.
Ah, nej! Fans. Døde du? Ah, nej. Jeg kan ikke dø. Ah, der er en, der joinede. Hvorfor kan man egentlig dø? Det kan man bare ikke. Der er godt mod på. Ses du! Jeg kan ikke dø fall damage, men jeg lader. Jeg kan godt lide, at jeg stadig har kameraet i min bil, men jeg kan ikke se, hvor jeg er. Nej. Jeg skal lave sådan et fint hus. Et hus. Ja, oven på min bil. Ah. Ja, next bike. Nej, hvor skal den hen? Den skal et eller andet sted hen. Jamen, den smuttede. Sådan, bogstaveligt talt. Den skred sin vej. Den skred. Nej! Dammit. Det er melodi. Der er sgu lige et game ind midt i det hele. Det er så heller ikke lige den, Oliver. Eller det er så heller ikke lige den, vel? Jo, det er. Okay, det skulle lige være sådan en dyb stemme. Ja, det skulle det. For jeg er Darth Vader. Jeg er din far. Du er der Fredder og min far. Ja. Oliver, så skal der køres. Jeg kan godt lide en bil, den kan bare næsten ikke køre. På grund af, den vælter bare forover. Ja. Så skal jeg have et form for hjul. Hvordan er det nu, man får hjulene til at dreje rundt egentlig? Når du spawner et hjul, så skal man have til at dreje rundt, men det ved jeg ikke, hvad man gør. Jeg ved ikke, hvordan man får et hjul til at dreje rundt. Nej, men altså, når jeg sætter det fast, altså for eksempel, nu har jeg lige spawnet et hjul, ikke også? Mm. Skal jeg så bare sætte det fast på den her? Nej, man kan ikke få sådan nogle hjul til. Du skal tage toolen, der hedder hjul. Ah, okay. Du kan ikke bare tage et hjul. Det er bare op. Oliver, det ser slet ikke pænt weird ud, vel? Det er det ikke. Jeg er din far. Nej, du er ikke. Jo, jeg er sgu da. Du skal ikke modsige mig. Hvis du er noget i min familie, så er du min mor. Okay. Altså, jeg vil sige, den her, hvis man skal bruge den her bil, så skal man helt klart bruge nitro, ellers så kan den ikke køre. Det er stort set umuligt. Er det fordi den er tung, eller hvad? Nej, forenden. Nå. Jeg er faktisk stok. Fuck. Mig. I røven. Nej, det er faktisk værd med det. Det er ret pænt klamt. Men altså, man skal bruge nitro. I hvert fald lige for at få den i gang. Ja. Ellers så kan den altså ikke. Så kan den ikke køre det. Nu har jeg et bur. That's umuligt. Det er det også muligt. Nej. Bananer. Er bananer umulige? Ja, det er umuligt. Du er umulig. Din mor er umulig. Ja, det er hun ikke. Jo, nej. Desværre. Det er Godt lide den bil, jeg har lavet. Eller Jeep. sådan der. Wow. Jeg har et bur nu. Nej, der er der slår mig med den underlige ting. Kan du ikke lige stå stille? Hey, hvad til bælten der? Let's go. Go, bra. Kan han ikke lige stå på jorden, så kan jeg nemlig fange ham. Det er slet ikke, fordi jeg flygter. Flygter du? Hvor er jeg henne?
Det er du! Kom her. Fuck, det var... Hallo, prøv at se. Prøv at se, jeg fanger ham her. Nej, jeg gør ikke. Jeg fløj. Nej. Men ja, det her det er som sagt en ny YouTube-kanal. Den er vældig dejlig, så subscribe til den. Hvis ikke, så stræber jeg. Hej. Hallo? Du hader dit internet, ikke også? Jo, det gør jeg. Nej, det lagger. Jeg har ellers en rigtig god chance for at fange ham her. Nå, nu har jeg ikke. Jo. Nå, men jeg har stoppet med at optage. Hvorfor? Fordi det blev pænt langt. Jeg har ikke stoppet mig op til, jeg tror bare, jeg er med at klippe det ud eller sådan noget. Ja. Jeg har ikke engang sat timer i gang. Ham der. Ja, stopper. Kom så. Bare kom ud. Ja. Nej. Jo, det læg. Kom så. Nej. Nej. Jeg kan også bakke pænt hurtigt. Okay, for det gav jo mening. Jeg har lige vendt min bil om, eller jeep. Hey, ved du hvad, nu har jeg sikkerhedskommer. Det går bare sådan her, bum bum. Nej, Så, nu Bakker. kan du ikke komme herind. jeg bakker bare, og så sætter jeg en speed til, og så rullede min bil bare rundt. Cool. Altså, den her jeep, den er lidt sindssyg, vil jeg sige. Ja. Serveren lægger kun en lille smule. Ja. Sådan der. Kan jeg spawne sådan nogle rigtig store ting? Tror jeg ikke. Den var godt nok ikke stor. Ligesom det der. Dammit, jeg kan ikke spawne den der kæmpe bro. Nej. Eller hvad fuck det er. Free candy. Man kan ikke spawne nogle alt for store ting, det er ret irriterende. Det giver også en mening. Hvorfor? Så. Fordi serverlæg. Ja. Serveren kan jo ikke trække til alting. Oh. Oliver, det her det bliver en smuk bil. Okay. Og serveren lægger. Ikke for mig. Ja. Jeg skulle lige så sige, det er fordi det internet, det er pissegodt, men det er det ikke. Wow. Serveren lægger altså pis meget. Ikke for mig. Hey, ham der. Du ser bare wow. Jeg siger bare, hej, ham der. Hey, prøv at komme over til den her boks. Jeg har lavet. Hvorfor er det altid, at jeg glemmer at frigøre den ting, jeg sætter op på min bil? Det ved jeg ikke. Den hænger stadig fast i luften. Mere. Hvor er du? Jeg er inde i en boks. Eller, ja. Hvordan skal jeg komme over til? Hvad? Hvordan skal jeg komme over til? Ja. Jeg vil se, om jeg kan lokke nogen herind. Selvfølgelig ikke dig. Det kan jeg jo ikke. Hey, ved du hvad? Du kan bare ikke komme ind. Hvorfor er der så mange arrow-skilte? Det er på grund af, at jeg satte dem. Eller det er ikke arrow-skilte for mig. Hvad er det? For mig er det sådan nogle skilte, hvor der står free candy. Hvorfor er det, at du kan sætte sådan nogle ting, som jeg bare ikke kan se? I don't know. Det sker også nogle gange i Team Fortress. Ja. Fuck, jeg lægger. Oh.
Nu lagger det. Det lagger. Hvad sker der? Totalt lag. Og jeg har lige sluppet en ting fra min bil. Den røg hele vejen ned fra himlen. Okay. Det ser bare mega fedt ud. Ham der. Hey, så flytter han det. Den vejbane ting eller et eller andet, jeg skal køre på. Der fanden den er. Jeg ved ikke engang, den vejbane. Okay, det er en togbane. Ja, det er en togbane. Kom så. Kan man flytte hinandens ting? Nej. Kom nu. Stå nu stille. Stå så stille. Ja, min bil er slet ikke mega fucked, fordi jeg kører ind i en togbane, som jeg ikke kan komme igennem. Jeg fangede en. Så går du ond. Yep. Serverlag. Ja, totalt serverlag. Ja, okay, gå ud. Hvad nu gør? Nej. Jeg kan ikke gøre noget derinde. Jeg er bare et kamera. Har du et kamera derinde? Ja. Kan jeg ikke gå ind i det eller et eller andet? Gøre et eller andet med det? Altså, jeg tror, man kan spawne et fjernsyn. Hvordan? Spawne et fjernsyn, og skal du se det? Wow. Nå, men altså, what the fuck? Hvad er det der på toppen? Okay, der står free candy oppe på toppen. Men på siden der... Det er sådan nogle sorte plader, der står her. Lige her, hvor jeg står lige inde i lige nu. Lol. Ikke for mig. Han kan bare ikke gøre noget. Type kill in console. Han er med at dræbe sig selv. Hvad skrev han? Please let me out. Jeg skal så have en eller anden sjov ting op på toppen af min bil. Den der. Den kan jeg ikke spawne. Hvorfor kan jeg ikke spawne for store ting? Jeg vil spawne badekarret. Og så skal jeg have et badekarsbil. Okay. Det lyder slet ikke mega underligt, vel? Nej, slet ikke. Garry's Mod, ikke også? Det er bare det sjoveste spil. Jeg kan helt klart anbefale det. Mm. Det er bare mega nice. Eller man kan også kalde det G-Mod. Ja, bare på korset. Garry's Mod eller G-Mod. Det var ikke mig. Nej, det var din mor. Selvfølgelig ved alle det der. Selvfølgelig var det din mor. Så. Det. Sådan. Det er en god bil, Oliver. Okay. Tror jeg. Ja, ved du, nu har jeg sådan en på siden, hvor du kan se det. Hvorfor faldt den ned? Ikke. Jeg havde sgu da sat den fast. I don't know. Okay, man skal sætte den fast 2 gange, eller hvad? Nej. Du skal trykke på en ting, og så trykke på en anden ting. Jamen, den har sat sig sådan agtig fast i bilen. Se. Nå, men den har sat sig sådan fast i bilen, men den kunne stadig ryge ned. Den kunne ikke hænge op i luften. Er du sikker på, at du har gjort det rigtigt? Ja. Nå, jeg tror godt, jeg ved hvorfor. Hvorfor? Det er fordi, når du trykker 2 gange, ikke? Mm. Altså så... Nå nej, du binder den 2 gange. Lige meget. Jamen, den her gang bandt jeg kun 1 gang, og der faldt den ned. Og du bandt den helt? Ja. Nå, det ved det. Prøv bare at sætte den fast igen. Nej, det er også ære for dig, det her. Det er en Hvad? Counter-Strike-ting. Hvad for noget? Hvor er du? Ja. Okay. Og en boks. Men alle dem, der har Counter-Strike, kan se det. Men
Prøv at stå stille. Hvad for en er det, der er Counter-Strike-ting? Hvad? Mange gram. Hvor er du hen? Og en boks. Okay, så skal det gå til den boks. Ja, jeg skal huske at frigøre den. Eller tage den fri. Tag den fri fra luften. Hvorfor i al fuck kan den ikke bare hænge fast deroppe? Don't know. Hvad sker der? Sådan, så hænger den fast. Okay, jeg kommer lige over til din boks. Okay. Jeg har lige væltet min bil. Eller jeep. Ja, en jeep, det er jo en bil. Ja, whatever. Lige meget. Mit køretøj. Ja. Yeah. Nej. Kom der. Jeg kommer lige over til din boks. Så vi Okay. se den der Counter-Strike-ting. Oliver? Mm. Gæt hvad jeg lige har gjort. Du har været det bil. Ja, prøv at se hvordan den står. Ja. Sådan her kan du heller ikke se den. Jeg tror sikkert, jeg skal lige... Whatever. Et kæmpe arrow-skilt. Nemlig. Kan du ikke se. Arrow, det er bare pænt. Kan man ikke flytte andres ting? Nej, det kan du ikke. Damn it! Det er sådan lidt fail, man kan spørge hinanden inden. Mm. Lidt episk fail. Episk fil. Jeg har fundet noget, så du kan se det. Hvordan? Hvad for noget? Her på du gerne kunne se det. Prøv at kigge på den her. Et billede, hvor der er en masse arrow-skilte. Ja, det er boksen. Boksen. Hvordan har du fået taget et billede af boksen? Fra et kamera. Nå, med et Prøv at fjernsyn. prøv at kigge på den anden side. Prøv at se her. Du går til mig nu. Fuck, hvor nice. Hvordan, Lad os se. hvad hedder den? Hedder den bare television? Eller hvad Nej. hedder den? Det er en material. Som viser ens kamera. Ja. Fuck, hvor nice. Yep. Nå, jeg var over min bil igen. Okay. Nå, jeg skal lige på lokum, så jeg er tilbage lige om lidt. Jeg kan sidde og snakke med YouTube. Fuck det er fedt. Hvordan går det? Som om det her var min video. Det er det ikke. Ups.
Så er jeg tilbage. Okay. Jeg har fanget en. Ham der, han er inde. Prøv at kigge på skærmen. Jeg lagger. Gør du det? Ja. Jeg prøver lige at... Jeg er tilbage lige om lidt. Sådan. Jeg har lige genstartet optagelsen. Det hjalp en lille smule. Okay. Fuck. Okay, jeg lagger stadig. Ja, det gør jeg fandme også, skat. Wow. Hvad vil han gøre? Hvem har bygget et tårn? Eller en raket, eller hvad fanden skal forestille. Han gjorde det, tror jeg. Hvad fanden er det, han laver? No! Fuck, det er underligt, at man ikke kan flyve igennem hinandens ting. Ja. Altså, sådan, fair nok, man ikke kan smadre dem og sådan noget, men flyve igennem dem, det er lidt underligt. Ja. Det er bare kun godt, jo. Fordi så kan du fange folk. Ja. Jeg fanger ham igen, han er bare lige gået ud, og så fanger ham igen. Liftet. Ej, jeg skal fange nogle andre folk herovre. Og det kan ikke gøre noget ved det, fordi der er ikke nogen admin inde. Og det er dig. Og de ved ikke, de kan skrive kill. Nej. Nogen af dem ved. Okay, jeg har simpelthen lige væltet min bil, Oliver. Lol. Bare ved at bruge nitro og speeder samtidig. Lol. Den er også ret ustabil, den her bil. Sådan lidt, fordi jeg har et badekar på toppen. Ja. Jeg har fået et achievement. Og hvad var nice, man? Det vil jeg lige se. Hvad er det for et achievement? Okay, 2 sekunder. Skal lige på toilettet. Så kommer det lidt. Okay. Så er jeg tilbage. Okay. Hey! Nej, han tager min ting. Tager de ting. Han skubbede bare til den, tror jeg i hvert fald. Den fløj i hvert fald meget random rundt. Okay. Jeg kan ikke tage min ting, når ting går det. Ret for du har fået gemmeren. Ja, det fik jeg faktisk i går. Du fik der den nu? Ja. Eller? Købt, ja, nogle hans kort. Ja. Nej! Okay, jeg prøver lige at få den her bil til at sådan stå stille. Lad være med at fuck op. Okay.
Sådan der. Nu kan jeg slå kameraet til og fra. Når du har sat en knap til det. Yep. Ja, jeg har i hvert fald sat en ting for. Og så har jeg bare lavet noget, så man kan se det. Så man ikke kan se det. Serveren lagger altså pænt meget lige nu. Ja. Og ved du, vi også kunne spille? Du kunne spille sådan en game der hedder Pirates Wars. Den har jeg set, der spiller på din danske. Ja, den er faktisk sjov. Det er bare lidt ærgerligt, at man ikke kan duplikere den server. Okay, nu vil jeg sætte her på The Car A. Ham der. I'm going forward. I'm going forward! Shit! Nej. Øv. Øv. Hvor er du, Oliver? Jeg er på spawn. Jeg har mig en lille base her. Nej. Oliver, sæt dig op. Okay. Altså sæt dig op på sædet. Ja. Deroppe. Wow! Wow! Og jeg ser det fra kameraet lige nu. Ja. Okay, hvis ikke der er den ting forude. Der er en ting forude, og det er helt Saros. Du har pakket tingene op. Gør! Se, støvt! Wow! Fuck yeah! Okay, det kan gå. Tårn! Fuck, nice tårn, det skal jeg se. Fuck yeah. Ses! Jeg skal op i tårnet. Oliver, gæt hvad jeg skal op i tårnet. Hvad? Og hvad er der fedt op i tårnet? Oliver? Læk. Og det er en elevator. Jeg skal have min jeep ind i tårnet. Ved du kan bare tage den op med elevatoren. Nå, nu har jeg bare taget den. Okay. Og hvad for en elevator er der? Elevator herovre. Hvor er du? Helt nede. Nå, jeg kommer lige ned. Oliver! Herovre. Jeg er kommet ned. Her. Og nu er jeg... Kan køre på den her? Kør på den her. Jeg hjernede bare ned med jetmotor. Ja. Kom så op igen. Ja, den kommer op igen. Og du kan ikke dø af det, så. Wow! Yes. Søs! Oliver, prøv du bare at fange mig. Skal jeg fange dig? Okay, så... Okay, tag fat. Det er fangelej. Okay? Okay. Fangelej. Og du kører en bil, så flyver jeg. Og vi skal slå hinanden med... Eller hinandens ting med den her. Jeg kan ikke slå dig, Oliver. Jeg kan ikke slå, mens jeg kører bil. Nej. Nå, det er bare... Ham der, det er ham, der er. Jeg kører slet ikke hurtigt. Nej. Jeg kører slet ikke helt sindssygt overdrevet hurtigt. Jeg skal have nogle flere skud. Det stoler mig. Jeg lagger kun en lille smule. Godt skal det til. Jeg ved ikke, hvad jeg vil. Jeg lagger ikke så meget, det er bare sådan en lille smule.
Jeg kan ikke skyde. Ind i konsollen. Der er en måde, jeg kan dø på. Det vil jeg gøre sådan her. Bam. Og så er skud. Haha. Oller, vil du ikke med? Nothing. Hey dude. Come with me. Du skal ud på en køretur. Get in there. It's not a trap at all. Not a trap. Come on. But it's not a trap. See? Oliver, prøv at komme over til den der underlige form for præsehjul. Jeg sidder fast nede under den. Lol. What the fuck are you doing? What the hell are you doing? Hvorfor snakker du engelsk? Vi snakker efter ham. Wow. Total lag, man. Serveren lagger. Jeg kan ikke lide de lag spikes. Nej, det kan jeg heller ikke. Ja. Det er total lag, siger han også. Hvor er du henne, Oliver? Jeg er oppe på den der spawn. Okay, er du oppe på spawn? Ja. Der kommer Jeg var nok til. Stunts! Jeg kan godt lide bremserne på den her bil er bare totalt gay. Gay? Ha! Gay! Ja. Og jeg kigger stadig fra bilen, det er mega sjovt. Så man kan smadre den her. Hej. Jeg gemmer mig. Total lag. Aha! Du kan bare ikke fange mig nu. Hej. Lag. Total lag, mand. Sådan der. Nej. Fuck, den her server lagger, mand. Ja, jeg går ud af den. Det kan jeg bare ikke tage det der. Det er noget, jeg hader. Det er sådan, du går lige fra ud af den. Hvad skal jeg så spille? Skal vi ikke spille gamer? Jo. Eller gider du ikke? Jeg vil bare spille. Hvad spille gamer? Det ved jeg ikke. Okay, jeg tjekker en hel masse gamers ud. Hvad er det? Den ser sjov ud. Og jeg har fundet en meget sjov ting. Hvad er det? Den ser i hvert fald ret sjov ud. Hvad er det? Det er sådan en underlig kapsel, man kan sidde i, men der er ikke nogen hjul på den og sådan noget. What the fuck? Og nu skal den have nogle raketter på. Så det skal være på... Minecraft Wars. Hvad sagde den med det? Det er fandme kedeligt gamer. Se bare, når du har fundet en server. Ja. Er der ikke noget uhyggeligt? Slender for eksempel. Noget uhyggeligt. Ja, jeg har brug for noget gyser i et spil. Hvad er det her? Stoppes. Hey, der er lige en, der fuckede mig! Kom så, kaste den. Ja, okay, jeg har fundet en server. Jeg tror, jeg kan komme ud af hans lille spassabur. Jeg har fundet en server. Jeg har fundet en server. Okay, jeg kommer ind lige om lidt.
Og nu har jeg fundet en måde at komme ud af buret på. Du spawner en jeep derinde, og så kører du bare til. Pis, jeg hader hans internet, mand. Sådan. Vent, Jono. Hej. Hej. Jeg hader dit internet. Ja, det kan jeg fandme også. Jamen, det er bare sådan noget gay. Det er totalt gay. Nå, okay, jeg joiner dig. Okay. Game mode, den hedder Stoppelslinter. Jeg kan ikke joine dig. Hvorfor ikke? Guess why? Hvorfor ikke? It's full. Nå. En fangfugl. Nej, hvad grimt jeg. Men ja. Jeg kan høre, at min storebror laver en smoothie. Kan du bare det? Mhm. Jeg kan bare køre min storebror, der laver en smoothie. Så take that. Oliver! Jeg glæder mig til, at du skal se den her video. Jeg har lavet den mest åndssvage ting. Hvad er det? Det er, du ved godt den der boks der, som man bare ligger i. Man kan ikke noget i den, sådan specielt, ikke også? Hvorfor en boks? Den ligger inde der, hvor jeepsene også ligger og sådan noget. Nå, den? Nå, ja. Den har jeg sat en motor på, og så har jeg simpelthen bare lagt mig i den, og så flyver jeg bare random rundt. Ja. Den der hedder pot. Jeg ved ikke, det kan godt være. Den hedder pot. Den hedder Den iPod. man ligger i. Gå nu ind i det lort. Sådan. Oliver? Mm. Wow. Okay. Nu prøver vi lige det her en gang til. Altså, jeg er ikke så glad for, at jeg har sat 3 motorer på den ene side og 0 på den anden side. Og nu trykker jeg så 1. Det fucker bare fuldstændig op. Har du fundet en anden server? Altså. Nej. Leder du overhovedet? Nej, nu prøver jeg at join den her. Jeg vil bare lige se game mode. Så har du sgu da også fundet en anden server. Nej, stadig den samme. Nå, okay. Du har jo næsten lige prøvet at join den. Ja. Jeg ved ikke, om den har fundet noget. Granina. Nej, det tager lang tid, gør så. Nej, fuck det er game mode. Altså. Og jeg kan ikke trykke cancel, så jeg er nødt til at vente. Lol. Smosh har lavet en ny video nu. Den skal jeg så meget set. Jeg snart inde på server. Det bliver dejligt, når du får nyt internet. Ja. Jeg kan godt lide, at jeg stadig har en halv lidt chips liggende på mit bord. Smosh. Ja, den hedder My Friends Hot Sister. Så lige min heads. Hvad? Kan du finde en god server? Ja, men jeg er stadig i gang med den. Jeg kan ikke andet.
Nå, men jeg tror, jeg skal stoppe episoden her, så håber I alle nåede den. Bye bye. Peace. Bye bye. Bye bye.